Så er vi på læringsfestival, nærmere betegnet Microsoft stand, hvor Randersgade Skole er præsenteret. Og så kommer der til at køre billeder her. Så bliver vi nok nødt til at have benhår på jakker, at vi får dem ud i bilen eller garderoben. Ja, ja. Fordi, ja, vi er 25 mennesker omkring, så vi har 25 jakker her, så... Ja.